Altså, sådan en luksuscykel her, den kan du ikke få for små penge, vel? Så er han meget sød, ikke? Kan du støtte det? Altså, nu har vi jo Taurus derinde, ikke? Han er sådan en rigtig mand. Lille mand, du ville jo have haft et sværd. Vi kører. Nå, Vi kører. Nå, hvor lang tid har du boet her? Er det kun på grund af, at I har fået en højere el? Dette afsnit skal præsenteres af playerhead.dk. Jeg starter nu. Hvad? Ej, vent lige. Okay. Nej. Jeg har været på det indslag, skal præsenteres af player. Hvorfor skal jeg sidde med en avis, ikke? Se sådan et lækkert mix af køkken, living room, hvor jeg kan have nogle piger siddende, ikke også? Ja, det er et meget flot samtalekøkken, du har. Okay, vi gør den ned med lang tid. Ja, hun fucker, så det kan vi lige. Det kan godt være. Okay, bare kom. Okay. Du kan ikke huske, det var. Du skal faktisk kigge ned i avisen, og så kigge op. Ja. Okay, du siger bare nu. Bare nu. Har du sagt nu? Ja. Okay, det synes jeg godt nok. Gå væk. Ej, kom lige her og gør det. Og nu er jeg så fået lovning på. Er vi egentlig startet herude, eller er vi startet derhjemme? Ja, men er vi startet herude eller derhjemme? Herude. Herude? Ja. Silje! Ja, hvad? Kører du til Køge? Ja, jeg får til nu. Din kæreste, så? Det er så mine det er mine tvillingesøstre. Jessica og... Det er min kæreste, Hassan, og... Er det sådan, der? Det er det Ansel. Det er det indslag, blev præsenteret. Det er det afsnit, blev... Og vi har sådan et løst forhold, du ved, ikke? Altså, for at vi tit ude at spise hjemme, ikke? Altså, skal det bruge helt vildt meget strøm til oven det her hår, ikke? Altså. Ja. Ja. Det er godt set. 1, 2, 3. Dette afsnit blev... Det er et indslag. Du er vild,